Og stadig på accelerationen er for høj. Jeg skal sørge for, at man faktisk præcis kommer for langt ud. Det skal han jo helst. Det skal altid synge, det er det, der sang. Det var bedre, selvom det var skævt. Det var bedre slags skævt. Det var derfor, at han decideret kører ind med fra der. Kommer ind og rører og sker. Ja, vi skal nok lidt med sådan noget. Skal vi lige tage den derovre? Kan du godt? Det ser godt ud. Ja, den retter helt op. Du skal ikke begynde at køre derhen. Det er jo skjortet. Jo, det er fint, fordi så bliver det skævt på alle mulige måder, og så bliver det godt til sidst. I was right! Ja, mand! Vigtigt. 70 sekunder. Sådan. Så kan man se det. Hvis